Et liv fyldt med stor lidelse kan afspejles i et dyrs øjne. Lidelse, som det kan være svært at forholde sig til. WSPA arbejder for at stoppe barbariske overgreb mod dyr. Men vi har brug for din hjælp. Så luk ikke øjnene for disse overgreb, men støt os med 50 kroner om måneden. Det vil gøre en stor forskel. Ring på 70 20 70 06 og hjælp os med at lindre dyrs lidelser igen og igen og igen.